velkommen til lørdagsmiddag. Vi har fået tilsendt en opskrift på Facebook af en af vores følgere der, som hedder Charlotte. Hun spurgte, om vi ikke godt kunne tænke os at lave den her opskrift til hende på video. Og selvfølgelig kan vi det. Så hvis du sidder derude måske og har en eller anden opskrift, du godt kunne tænke dig, at vi skulle lave, så sender du en besked til os på Facebook eller en e-mail eller smider den ned i kommentarfeltet. Og så ser vi, om ikke også det er muligt at lave din opskrift. Det vi skal lave i dag, det er indbagt kylling med bacon, med porre, med forårsløg, med spinat, og med gulerødder og rød peber og noget chili. Jeg håber, I kan lide det. God fornøjelse. Sådan kom retten til at se ud. Den dufter helt fantastisk. Du må meget gerne dele videoen. Like den. Skriv en kommentar, hvis du har lyst. Det vil være dejligt. Vi ses igen på lørdag.